Syre, baser 3. Denne præsentation vil primært omhandle beregning af pH i opløsninger af ikke-stærke syrer, men vi afrunder med et indslag om opløsninger, hvor i indgår hele 2 korresponderende syre-basepar. Det kan man nemlig også regne på i visse tilfælde. Lad os nu se, hvordan vi beregner pH i en opløsning af en ikke-stærk syre. Først og fremmest så skal vi beskrive ligevægten, således som den er skrevet her, og har jo som bekendt syrestyrkekonstanten Ks. Den opløste syres formelle koncentration kalder vi Cs, og den antager vi er væsentligt større end 10-7 molær. Hvilke species er nu relevante? Først og fremmest den udissocierede syres reelle koncentration, A, syrerestens reelle koncentration, den reelle hydrogenionkoncentration, og vi kan også tilføje hydroxidionkoncentrationen. Om ikke andet, så kan vi altid beregne den ud fra vandets ionprodukt, hvis vi har fundet hydrogenionkoncentration. Hvilke stoichiometriske relationer kan vi så opstille? Jo, CS forener jo den udissocierede syre og syrerestens reelle koncentrationer, og elektroneutralitetsprincippet sammenholder eventuelt ladede species i det tilfælde på den måde. Endelig tilføjer vi vandets ionprodukt, som jo relaterer hydrogenioner og hydroxidioner. Nu isolerer vi syrerestens koncentration for denne ligning, og den udissocierede syres koncentration for denne ligning, og overfører til en ny side. Nu har vi sådan set grundlaget for at kunne indsætte i udtrykket for syrestyrkekonstanten, og får så dette udtryk. I de fleste tilfælde vil hydrogenion og hydroxidionkoncentrationerne være vidt forskellige. Og hvis vi nu ser på en syre, ja, så må vi antage, eller er det rimeligt at antage, at hydrogenionkoncentrationen vil være væsentligt større end hydroxidionkoncentrationen, så derfor vil vi se bort fra disse led, som inkluderer hydroxidionkoncentrationen. Og det vil sige, så simplificeres udtrykket til dette, men det gælder altså kun, hvis H+-koncentrationen er væsentligt større end hydroxidionkoncentrationen. Faktisk gælder dette udtryk generelt, også hvis vi har basiske opløsninger at gøre, og der skal vi inkludere hydroxidionkoncentrationen, kan måske undlade H+-koncentration. Nu ser vi på dette udtryk, og ser om det eventuelt kan simplificeres mere. Hvis nu H+-koncentrationen også er væsentligt mindre end den totale syres formelle koncentration, ja, så kan vi se bort fra H+-ledet her, og så får vi dette udtryk. Det er måske velkendt fra gymnasieundervisningen, hvor denne formel danner grundlaget for beregningen af H+-koncentrationen i en opløsning af en svag syre, hvorimod denne danner grundlaget for beregning af H+-koncentrationen af en meget svag syre. Men der er altså tale igen om tilnærmelser, hvor kriteriet er en sammenligning af H+-koncentrationen i forhold til totalkoncentrationen, og ikke kun betragtninger over, hvorvidt KS er stor eller lille. Det er selvfølgelig klart, at hvis KS er meget lille, det vil sige PKS er meget stor, så er der tale om en syre, som er meget lidt dissocieret, og derved må H+-koncentrationen blive meget lille, og derfor kan vi i mange tilfælde tillade sig at se bort fra den i nævneren. Men vi kan også komme i situationer med meget tynde opløsninger, hvor den formelle koncentration og H+-koncentration begynder at nærme sig, og så kan vi stadigvæk ikke bruge den her formel, selvom KS er forholdsvis lille. Hvis vi bruger den tilnærmede formel, ja, så vil H+-koncentrationen selvfølgelig være kvadratroden af produktet af KS og CS, som vist her. Og der har vi i praksis en test, en tommelfingerregel, som siger, at hvis vi kommer til et resultat, altså en H+-koncentration, som er mindre end 5% af totalkoncentrationen, den formelle koncentration af vores syre, ja, så er det i orden. Så kan vi godt tillade os at bruge denne tilnærmede formel. Lad os tage et eksempel. Her har vi en 2 x 10 - 2 molær eddikesyreopløsning,
syrestyrkekonstanten 1,8 gange 10 minus 5 molær. Nu benytter vi den simplificerede formel, indsætter værdierne og kommer frem til en koncentration, H+-koncentration på 10 minus 3,2 eller 6 gange 10 minus 4 molær. Er det nu inden for 5% grænsen, vi undersøger? Ja, forholdet imellem koncentrationen, vi har fundet, og den formelle koncentration af vores syre er 0,033%, det er altså mindre end 5%, det vil sige, at vi kan i det her tilfælde godt tillade os at benytte den tilnærmede formel, og få et resultat, altså svarer til pH lige med 3,2. Tager vi et andet eksempel, en ganske noget tyndere opløsning af flussyre, 5 gange 10 minus 3 molær, KS-værdi 7,2 gange 10 minus 4. Nu bruger vi den tilnærmede formel og får dette resultat. Nu gør vi test og finder, at vi har en dissociationsgrad, kan man kalde det, på 38%. Det er mere end de 5, så det går ikke. Den koncentration af H+-koncentrationen, vi har fundet, kan godt beskrives mere præcist, og derfor benytter vi så den eksakte formel og finder derved en noget mindre H+-koncentration, 1,6 gange 10 minus 3 molær i forhold til 1,9 gange 10 minus 3 molær, og svarende så til et pH på 2,8. Nu vil vi se på situationer, hvor vi har at gøre med opløsninger af to korresponderende syre- og basepar. For eksempel en 0,1 molær opløsning af ammoniumcyanid. Den ene syre, det kan være relevant, eller det er relevant at se på, ja, det er hydrogencyanid, også kaldet blåsyre, som danner cyanid og hydrogenion, og den har denne syrestyrkekonstant. Den anden relevante syre, det er ammoniumionen, som ved fraspaltning af en proton danner ammoniak, og den har denne syrestyrkekonstant. Læg mærke til, at de to syrestyrkekonstanter er meget tæt på hinanden, men det er et tilfælde. Det betyder selvfølgelig, at hydrogencyanid og ammoniumionen ser ud til at være så nogenlunde lige stærke syre. Og cyanid og ammoniak nogenlunde lige stærke baser. Nu kan vi se, hvad der sker, hvis vi opløser ammoniumcyanid, så vil det være relevant at opskrive denne ligevægt, nemlig den, hvor ammonium afgiver en proton til cyanid, og derved dannes ammoniak og hydrogencyanid. Det giver mening at se på denne ligevægt, fordi hvis ammoniumionen nu skulle afgive en proton, hvad er så mere villig til at modtage en proton i denne her opløsning? Det må da være cyanidionen, som har baseegenskaber, frem for at ammoniumionen afgav protonen til f.eks. et vandmolekyle. Tilsvarende den modsatte vej, hvis hydrogencyanid skal afgive en proton, være mere nærliggende at aflevere den til end det basiske ammoniak, som er til stede. Stoichiometrien er jo, at hver gang en ammonium reagerer med en cyanid, får vi en ammoniak og en hydrogencyanid. Nu kan det være nyttigt at beregne ligevægtskonstanten for denne reaktion. I første omgang så opstiller vi selvfølgelig massevirkningsudtrykket for den. Den har koncentrationerne på højre side i tælleren og koncentrationerne på venstre side i nævneren. Nu vil vi gerne se, hvordan denne eventuelt er sammensat af nogle konstanter, hvis værdi vi i forvejen kender. Og i det tilfælde vil det være nyttigt at forlænge med 1 eller H+ over H+ koncentrationen, og så indser vi, at K kan udtrykkes som forholdet imellem syrestyrkekonstanten for ammoniumionen og over syrestyrkekonstanten for hydrogencyanid. Lad os prøve at indse det. Syrestyrkekonstanten for ammoniumionen skal jo i sagens natur have en H+ koncentration i tælleren, og syrerestens koncentration i tælleren, det har vi her. Og i nævneren skal der stå den udissocierede syres koncentration. Så nu har vi gjort rede for ammonium, ammoniak og denne proton. Hvad har vi tilbage? Ja, vi har H+ og en syrerest her, ganske vist i nævneren, begge, og så har vi i tælleren en udissocieret syre, hydrogencyanid. Men det er jo den inverse af syrestyrkekonstanten for hydrogencyanid, derfor er den nævneren her. Nu kan vi indsætte talværdierne og beregne, at denne ligevægtskonstant for ligevægten heroppe har en værdi på 0,79. Nu har vi grundlaget for at kunne beregne koncentrationerne af de enkelte species i denne opløsning. Til at begynde med
opløsningsøjeblikket, kan man sige, så må koncentrationerne såvel ammonium som cyanid være 0,1 molær, hvis der taler om 0,1 molær ammoniumcyanid-opløsning. Hver gang ammonium reagerer med cyanid og danner ammoniak og hydrogencyanid, så må koncentrationerne af ammoniak og hydrogencyanid blive lige store, lad os kalde dem X. Tilsvarende må de oprindelige formelle koncentrationer af ammonium og cyanid blive reduceret tilsvarende. Nu kan vi så indsætte vores værdier her i massevirkningsudtrykket for svarende til massevirkningsudtrykket for ligevægten, og får dette udtryk, x'erne, multipliceret med hinanden, det er jo ammonium og hydrogencyanidkoncentrationerne, og så ammonium og cyanidkoncentrationerne i nævneren derfor også i anden her. Løser vi den ligning, så får vi i første omgang x, som jo svarer til koncentrationerne af ammoniak og hydrogencyanid 0,047 molær. Men vi kan jo nu også umiddelbart gå til handling og beregne ammonium og cyanidkoncentrationerne, som selvfølgelig er ens, og de bliver så 0,053 molær. Nu er vi i stand til at beregne pH i opløsningen. Men i denne ligning har vi jo ikke inkluderet hydrogenioner. Hvordan gør vi det? Jo, vi bemærker, at vi har fundet koncentrationen af ammoniak, vi har fundet koncentrationen af ammonium. Og disse to species er jo altid relateret ved udtrykket for syrestyrkekonstanten for ammoniumionen. Så hvis vi kender koncentrationen af den og den, så skal vi også kunne beregne H+-koncentrationen ved hjælp af syrestyrkekonstanten. Tilsvarende kunne vi have gjort det med koncentrationer af hydrogencyanid og cyanid, og den syrestyrkekonstant heroppe. Lad os først gøre det for ammonium. Her har vi massevirkningsudtrykket, vi isolerer H+-koncentrationen, det vil sige, at vi multiplicerer ammoniumionen over på venstre siden, det har vi gjort her på højre siden, og så dividerer vi med ammoniak, så får vi den. Så indsætter vi de nu fundne talværdier, altså 0,053 molær for ammoniumkoncentrationen og 0,047 molær for ammoniakkoncentration, og så talværdien for den der, den er 10 minus 9,3 molær, og så får vi denne koncentration, hvilket jo altså svarer til et pH omkring 9,2. Som jeg sagde, kunne vi jo i princippet lige så godt have benyttet det andet syrebasepar, nemlig hydrogencyanid og cyanid, og lad os gøre det. Her har vi den definitionsmæssige syrestyrkekonstant for hydrogencyanid. Vi isolerer H+-koncentrationen på den måde, så indsætter vi de relevante talværdier, og minsandten, om ikke vi får den samme hydrogenionkoncentration. Det er klart, at hvis vi har en opløsning af denne art, så kan vi ikke have et pH defineret af et syrebasepar, og det andet pH er defineret af det andet syrebasepar. Det må være samme pH i hele opløsningen, hvilket vi lykkeligvis også finder i det her tilfælde. I dette tilfælde er koncentrationerne af hver syre og base jo meget ens, tæt på at være meget ens. Og det vil sige, at hvis vi tilsatte en lille smule stærk syre, så vil det have en minimal indflydelse på pH i dette tilfælde. Vi har at gøre med det, man kalder en stødpude, eller ofte kaldt en puffer. Og teorien omkring pufferopløsninger vil vi dække i næste præsentation, hvor vi også vil omtale indikatorer.